Det her, det bliver måske en af mine aller sidste chancer nogensinde for Pack in Team of the Year i FIFA 23. Og når man kigger på packblog, der har været indtil videre sådan fra de forskellige folk, så ja, nej, det kommer nok ikke til at ske. Men man har lov til at håbe, og vi har lov til at prøve, og vi har i hvert fald også lov til at åbne mine rewards fra Food Champion, som I kan se her. Og hvordan det gik mig, det kan I se i videoen, der lader op i onsdags. Jeg ved ikke, hvor den her rewards video kommer op, men onsdags er i hvert fald, hvad hedder det, recap videoen op. Tjek den ud, hvor I kan se, hvordan det gik mig. Basically for jer, som stadig ser med, spoiler alert, jeg fik 12 wins, så det vil sige, igen fik jeg nogle decent rewards i hvert fald. Så ja, jeg er fucking ready på, at vi bare skal ind og få åbnet en masse af de her player picks og packs, og forhåbentlig få bare et eller andet, der er decent. Please. Så vi starter ud, som I kan se hermed. Vi har tre af de her inform røde player picks, og så har vi altså to player picks med en af to sjældne guldspillere, 84+, hvor vi jo igen fik en babs for 2 uger siden. Sidste uge, vi åbnede rewards, gik det ikke super godt, men lad os se, om vi kan step it up den her gang. Vi starter i hvert fald ud med den første. Hvad gemmer der sig bag? Der ligger 2 FIFA-rated spillere. Very nice. Okay, jeg tror, jeg tager med Skiri her, fordi han er en højrated inform. Han kan altid bruges. Så har vi den næste, og igen, please, bare ikke give mig 2 af de samme, altså af samme rating-spil. Bare ikke 2 spillere, der feels real. What's the point, EA? Giv os noget sjovt. Vi vil have noget sjovt at se på. Okay, never mind. Vi fik Berardi og DePaul. Fuck sake. Overvej, jeg sidder og sveder i 20 kampe for at få fucking DePaul. Så what the fuck? Goddammit. Vi tager, jamen altså, hvem tager vi overhovedet? Det var lidt ligegyldigt. Vi tager DePaul, I guess. Måske vi kan steppe op med de her 3 inform picks. Nu, det var så lige, det var hele hypen derovre. Tak, EA. Jololo. Jeg ved ikke, hvad fanden det gik ud på. Anyways, vi hopper ind i det første. Jeg ved ikke engang, hvem fuck er der i teamet for i den her uge? Oh, der er en 88-rated Modest! Okay. Hvad kan han spille? Han kan kun spille højre midt og højre wing. Jeg lige håbet, det var offensive midt. Ligesom hans Centurions kort. Men God damn, that's a crazy-ass card. Og nu har jeg faktisk lige fundet Team of the Week frem en gang. Jeg har bare lige for en god ordens skyld. Sådan rent prismæssigt er han den fjerde bedste. Der er en Kevin Trapp, 44k, El Sharavi 41k, så har vi det ligget på en 37k og Marte 36k. Så altså, det er heller ikke fordi, at, well, altså, det har været meget bedre, hvis selv hvis vi har pakket Kevin Trapp, som er den bedste, man kan få rent prismæssigt. Det havde kun været sådan 8k mere. Så det er jo stadig virkelig godt, når du egentlig tænker over det. Så hell fucking, ja, ham tager vi. Let's go. Vi har 2 player picks tilbage, og igen, det er ikke fordi, det kan blive meget bedre end det der, men lad os se. De hugger så med en lille Rakitic. Går faktisk også 35k, kan jeg se. Jeg kan jo ikke sælge dem, det er fuldstændig ligegyldigt. Men bare sådan i forhold til, altså hvis vi skal arrangere dem på det alene, så har det været i den bedre ende så far. En Rakitic her, center forward, kan spille center midt også, hvilket er super vigtigt, og hans kort ser faktisk virkelig decent ud også. Kan han dog bruges på et hold? Det ved jeg ikke lige, om han kan, men vi tager ham selvfølgelig 2 office rated. De har stoppet op her i EA. Der er også en anden office rated, vi godt kunne bruge, hvad hedder det, en delete måske. Og så er der selvfølgelig også Kevin Trapp, som er den højeste rated, så lad os se om EA har lyst til lige at give os en sidste overraskelse her. Det har det desværre ikke. Okay, vi får i stedet for en, well, han er den højeste rated, Mario Hermoso. Ham tager vi. Og det blev altså fangsten, vi har her, mine damer og herrer. Det var ikke super vanvittigt. De her 2 her hjælper lidt på det, men at vi får de her 2 i almindelige player picks, det er mildest talt meget skuffende. Stop lige en halv. Jeg ved godt, hvad I alle sammen sidder og tænker derude nu. Jo, Kraus, hvad bliver der din sponsor? Er der ikke en sponsor? Jo, selvfølgelig er der en sponsor. Ja tak, det er Neva.com. Shoutout til dem. Betaler sponsoreret for det her indslag her, men jeg blev ved med at nævne det, fordi det er en fed service, de har derinde, og de hjælper virkelig med at drive kanalen rundt her. Så shoutout til dem. Hvad er Neva.com, spørger I? Ja, det kan I se på skærmen her, hvis jeg kunne sætte en kamera på. Nice. There we go. Så ja, de kan se det. I kan se det her, som sagt, Neva.com. Det er lidt det her, jeg kører fra, hver gang jeg skal bruge et. Hvis de har det. Hvis jeg skal bruge noget, så går jeg og kigger, har jeg Neva det? Og hvis de har, så kører jeg det derinde. Fordi først og fremmest, lynhurtig service. Hver gang jeg har købt herinde, for har jeg fået mit produkt sådan der. Det kommer med det samme. Koden virker. Det hele det kører. Og så er det også bare fordi, det er super billigt. Så står mangler PlayStation Network kort. Du kan se det hernede. Hop ind og tjek det ud. Hold øje med det, fordi ofte så er det billigere at købe herindefra, end at købe det selv gennem PlayStation Network. Så altid gå hen og tjek. Du kan få 500 kroner her, for eksempel. Om det så er 60 euros værd, der kan man altid lige gå ind og tjekke det op
på valutaomregner og sådan noget der. Altid har styr på det, inden I bare køber det blindt. Men tjek det altid ud, fordi oftest, som sagt, plejer det at være billigere at købe herindfra. Også hvis I køber PlayStation Plus memberships. Eller hvis I køber spil til Steam, Xbox, PSN, Nintendo Switch. Bro, de har det hele herinde. Og igen, så er det som regel super billigt. Så tjek det ud, og shout out til dem. Og shout out til EA, som forhåbentlig giver os noget godt i vores packs. Møs til jer. Anyways, vi kigger lidt på, hvad vi har. Jeg har 15 packs, faktisk. Der er selvfølgelig Team of the Week-pakken. Og så har vi nogle lidt forskellige sjældne guldspillerpakker. Sådan noget der. Kunne være, det kunne åbnes. Eller det skal åbnes, men kunne være, der kunne ligge noget godt i også. Og så har vi den her igen. Det er til en separat video. Den skal nok komme, I promise. Og så har vi, ja, selvfølgelig vores andre rewards også her. Så jeg tænker sådan set bare, vi går i fuld sving med pakkerne. Så må vi se, hvad der gemmer sig bag dem. Vi ligger ud med den første, hvor vi får en Jackson Martinez. Nej, undskyld. Du var en så Jackson Martinez. Er vi i 2013 eller hvad? What the fuck? Du var en så passer får vi fra Atalanta. Åh nej. Ikke ligesom i sidste du. Jeg får flashbacks. Flash. Jeg kan ikke engang snakke nu. Jeg får flashbacks. Please. Det kan jo ske. Hvilket også bare vildt, fordi altså, jeg ved, der er begrænset antal 82 og 83 rated spillere. Men du kan ikke gå og fortælle mig, altså, hvordan, altså, jeg sværger, vi har pakket så passer sådan 20 gange i samtlige pakkeøvninger, jeg har lavet. Hvordan kan det være, de samme, der kommer frem hver gang? Det forstår jeg simpelthen ikke. Vi har to flere af de her pakker. Man kigger bare på dem og tænker, yeah, right, yeah. Os snyder I simpelthen ikke. Vi får faktisk ikke engang et board den her gang. Måske er det en spiller, vi rent faktisk vil gemme i klubben, ey? Ey, Neto, lad os se. Lad os se, om vi kan gemme ham i klubben. Nej, wait. Vi kan ikke gemme nogen med klubben, og vi kan ikke engang sende på transferlisten. What the fuck is this shit? Altså vidderligt, jeg har brugt 2 minutter på det nu. Vi har literally ikke fået noget. Altså vi skulle godt have fået en tom pakke. It's the same. I det mindste en tom pakke, kan du skifte videre med det samme. Hey, vi får en inform. Uguay, who the fuck? En lille cheeky Torreira. For ganske ret, det var sgu da ret decent lige pludselig. Tak EA. Hvor dejligt, jeg har lyst til at give os noget, man rent faktisk sådan kan gemme i klubben. Eller jeg tror ikke, vi kan sælge dem, fordi det er selvfølgelig, ja, låste kort. Men sådan er det faktisk indform. Og fucking take it. Og så har vi også lige en Ravn. Har man desværre ikke Ravn til i klubben. Så er det måske straight back til, at det bare er lort igen eller hvad. Har vi form? David Silla, måske. Har vi ham? Igen, jeg føler bare, hver gang jeg pakker en sådan 3-4-4 spiller, så har jeg... Brother. Og så har vi sådan lige ham her, André Kjær. Altså, please. Nej, ham, ikke ham. Let's go. That's a W. Det er W. Det er W, det der W's in the chat. Og ellers, hvad du er, vi tager 2. Der var faktisk 2 der. Very nice. Anyway, så er det ikke, fordi hele videoen bare så god med det. Det kan jeg godt forstå. Det er nok lidt andet at se på i linken, men... Fuck, hvor er det egentlig bare nederen. Anyways, vi har de her angriber. Pakke med 3 spillere. Alle sammen 81+. Lad os se, hvad der gemmer sig i. Det blev lidt bedre for med den der inform der. Kan det blive noget godt igen? Hvad tager vi her? En Hakim Ziyech, tænker der ligger til os. 4-4, han er kun 3-4 nu. Shit. Goddammit. Det var slet ikke så godt, som jeg troede det var. Vi har det der nu. 3 forsvarsspillere, der alle sammen 83+. Nu må det gerne ligge bare et eller andet. Decent i. Nej, det gør der bare virkelig ikke. Hvad fanden får vi her Mats Hummels, og så har vi fundet Niklas Syle? What is this? Var han ikke det mindste nomineret til Team of the Year? Så vi kan se, at vi fik en, der var Team of the Year nomineret, og det var ikke engang en Team of the Year nominee, som rent faktisk havde et kort, der findes i spillet. Nej, det var bare en helt almindelig guldkort, Niklas Syle. Ja tak, han er så lækker at se. Hvor ser dejligt han ser ud. Møs, kys til dig, Syle. Kys til dig. Vi har den her nu. Sjældent guldspiller. 84+. Vi stemmer altså bare rating op. Det bliver ikke særlig meget bedre af det, men lad os se, om der er noget den her gang. Bare et eller andet. Vlahovic, som er 4-4 rated, som er præcis det, der skulle ligge i pakken. Goddammit. Men med det, mine damer og herrer, nu er vi rent faktisk nået til vores rewards. Der er den her Team of the Week pack, der er 50k pack, der er 125k pack. Lad os da bare komme i gang og få dem åbnet. Så lad os starte med 50k pakken. Og lad os se, om I har lyst til at få os med bare et landet, der er sådan semi-decent. Nej, det var. Det er så tragisk, som noget overhovedet kan være. Altså, what the fuck, dude. Åh, gud. Fuck, hvor har jeg egentlig mange spillere i min klub lige pludselig. What the fuck, måske jeg skulle sådan forbrugt nogle af dem. Måske det kunne være en god idé. Ja. 125k pack. 30 spillere. Alle guld. Alle sjældne.
please, ikke den shit. Det er ikke engang en, nej, okay, jeg troede kraftedet, at vi lige skulle til at give os endnu en Christmas-navn, og jeg tænkte, nej, nu stopper det, jeg kunne ikke se, at det var en walkout, men det lignede faktisk ikke, det var en Rodri, det fik en Rodri, vi fik en walkout. Woo! Jeg savnede en gang i FIFA 17, hvor man rent faktisk sådan kunne blære sig med det i titlen. Du kunne videre, at jeg bare skulle have fik en walkout, og så ville folk være sådan, helt sikkert, lad os se det. Nu, hvis jeg skal have en walkout, så er folk sådan lidt, okay, suck your mom crowds, altså what the fuck. Og så siger jeg, nej, jeg vil hellere suck your mom. Anyways, ja, når man kigger på resten af pakken, der var ikke det helt store. Nej, det var ikke sådan vanvittigt godt. Og så er der faktisk kun én pakke tilbage at kigge på, det er Premium Team of the Week pakken. Igen, ligegyldigt hvad man får, så er det ikke nødvendigvis super godt. Men det kunne alligevel være nice, bare få noget der. Men så gik for en lille bitte smule, som ikke var discard. Lad os se, hvad der gemmer sig i Premium Team of the Week. Here we go. Vi ligger ud med en spansk højre wingback. Åh, det er Pedro Porro. Det fucking Pedro Porro. Hvis det der kort var i Tottenham version, så kunne det faktisk godt, kunne det Loki ikke gået for noget. Fordi det er jo, altså spansk, det, ja, fair nok, men der er jo, altså spanske spillere er jo ikke sådan normalt generelt faktisk sygt meta. Og så den portugisiske liga, der er jo ikke nogen, der får brugt. Altså, fuck sake. Det ligner engang, at han har et in-game face heller, så altså, goddammit. Jared Bowen ligger der også, som nok heller ikke går for det helt store. Han er jo selvfølgelig sige til Tottenham, Pedro Porro, igen, hvis han rent faktisk var i Tottenham kort, kunne det faktisk være decent. Nej, når det hele kommer til stykket, så må vi nok indse, at det var et kæmpe L. Ja, ærligt, det var ikke lige frem vanvittigt godt, det her. Så ja, mine damer og herrer, det blev faktisk det. For den her pay-going, for den her rewards video her, det var, hvad var det, Rodri, der var vores bedste, så vores røde player picks. To be fair, de var ret decent, så det er svært at brokke sig over det, men ja, det var ikke super prængende, så men det er mine damer og herrer, der faktisk sikkert at sige en tak for det som alle sammen. Jeg er ked af, at det ikke blev bedre end det, men blame EA, ikke mig. Og med det, igen tak for det som alle sammen. Peace out.